Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. Hjertelig velkommen til denne her video. Og til en kæmpe løvmanke i dag. Det er sådan lidt rodet og sådan lidt dejligt stort hår i dag. Jeg har nemlig filmet fest fredag, så jeg har sådan en hårklem i, og jeg gider altså ikke lige gå ind og finde en børste, men jeg kan meget godt lide det der sådan lidt store, vilde look. Kæmpe løvemanke, og jeg vaskede hår i går, så det er virkelig godt bare at kunne lave det stort. Nå, vi skal have et haul fra marts måned i dag, og det er min første video i hvad? Halvanden, to uger. Jeg tænker ikke, at jeg går for meget ind i det i den her video, fordi jeg snakker en lille smule om det i min festfredag, der kommer. Ikke på fredag, men ugen efter. Ja, så jeg tænker bare, at vi hopper ind i den. Der er heller ikke rigtig så meget at sige. Jeg snakker heller ikke så meget om det i min festfredag. Jeg har været sindssygt ramt af bivirkninger, fordi jeg er blevet sat op i dosis af min medicin, og jeg er startet på min allergimedicin igen. Så ja, træthed, bivirkning, kvalme. Vi var også nødt til desværre at tage hjem fra, nu kommer jeg alligevel til at snakke om det, fra påskefrokost i mandags, fordi jeg simpelthen havde så meget kvalme. Og selvfølgelig om tirsdagen var det hele bare gården, men det svinger stadig rimelig meget, så jeg er, ja. Så det har været sådan lidt op ad bakke, og jeg har heller ikke rigtig kunne lave Sims-videoer, hvis man følger med derinde, fordi min kæreste er startet på nyt arbejde, så han arbejder hjemme, så lige nu står hans arbejdscomputer der, hvor jeg plejer at spille Sims. Og det har jo selvfølgelig første prioritet, det forstår jeg 100, det forstår folk jo godt, fordi at jeg tjener jo ikke penge på min YouTube, så det er jo vores daglige, eller hvad hedder sådan noget, det vi laver til hverdag. Jeg er pædagogmedhjælper, han arbejder i noget kundeservice, som har første prioritet hos alt. Fordi det er jo ligesom det, der giver os tag over hovedet, mad på bordet, tøj på kroppen, Gucci-tasken, hvad fanden skal jeg sige. Altså det er jo ligesom det, der det der har første prioritet. Så jeg håber, vi håber snart, at han får fundet ud af, hvor stor skærmen er, og får bestilt det der, og får sat det op. Men ja, man skal også lige have tid til tingene, og ting koster penge, og you name it, så vi krydser fingre for, at jeg snart kan komme derind og lave nogle flere videoer til jer der, men ja, skal vi ikke bare hoppe ind i hallet? Nu fik jeg alligevel snakket lidt om det, og så er det ligesom død. Så lad os lade den ligge. jeg har et haul for marts måned, og jeg tænker egentlig bare, at jeg starter med det første, som er et lille halsterklæde her. Jeg har faktisk købt to. Det er FCK, det kan man nok godt se, men det er deres, de har lavet sådan et, jeg ved ikke, man kan ikke se det hele, men det var ligesom, vendt på hovedet, det var da de spillede Champions League i år, sidste år, hvad hedder det, 2023, 2024, der spillede de mod Bayern München, og de her, dem der ikke var solgt endnu, de var sat ned til 25 kroner, så jeg købte et til mig og et til min nevø, så vi kan have matchene, når vi skal ind og se fodbold. Det er altid dejligt. Så var jeg til lagersalg i slutningen af februar, men der havde jeg ligesom filmet februar haul, eller sådan skulle til at filme februar haul, så jeg blev besluttet mig bare for at tage det med i marts måned, fordi at februar rullet også var kæmpe stort. Det er faktisk ikke så stort i dag, det her. Ja, men det er også fordi, jeg har købt, jeg har faktisk købt mange gaver og ting sådan til andre. Ej, jeg fik lige bidt mig i tungen. Til andre. Ja, så det er også, det er da min kærlighedssprog. Det er gaver og tjenester. Nå. Anyhow, jeg var på Markbær lagersalg med min mor inde i Rødovre. Nej, det hedder det ikke. Den røde plads på Nørrebro, det var det, jeg lige fik confused det med. Den røde plads inde på Nørrebro, der hvor Nørrebrohallerne ligger, der er der sindssygt mange
lagersalg, jeg har faktisk set her i marts måned, altså at det har sådan været næsten hver uge, der har været lagersalg derinde. Det er også et godt sted, fordi det er en, den er sådan stor, men alligevel er den ikke sådan overskueligt stor, så jeg tror faktisk kun, de havde brugt halvdelen af, af hallen derinde. Men anyways, jeg var derinde med min mor, jeg tog bare cyklen, og det tog en halv times tid eller sådan noget. Jeg købte nogle vanter, som er sådan vintervanter. Fordi jeg har jo to par vanter i forvejen. Jeg har et par strikvanter, som er sådan gode til nu, hvor det sådan lidt svinger i vejret. Ja, det svinger sådan lidt i vejret. Men så har jeg også et par tykke, de begge to for Levi's, hvor at jeg har snakket om det før, men hvis man ikke har set mine videoer før, så det her, det er foret, og så denne her, det er i strik, det er ikke foret. Så min tommelfinger, når jeg cykler i sådan minusgrader, bliver meget kold. Så jeg skulle have et par sådan vintervanter, og de her, de er foret hele vejen igennem, og de er vandtætte, og de havde to par vanter til 400 kroner, og et par vanter. De her, de kostede 600 i sig selv. Jeg fik nemlig to par vanter af min mor, jeg var derinde med, men ja, vi... Dem her, men nu vil jeg lige tage den anden på. Og de er sindssygt gode, når man cykler. Og med flyverdragt og det hele. Så nu har jeg vanter til alle slags årstider, skal vi sige det sådan. Og så købte jeg bare et par pæne vanter, som var også for, ja, som også var for det der lærer selv. Det var egentlig bare, fordi det kunne ikke betale sig ikke at købe et par mere. Altså, vi gav som sagt 400 kroner for to par vanter, ikke? Og et par vanter koster normalt sådan 600. Og de her, de er virkelig, virkelig fede, og de er virkelig, virkelig flotte. Så hvis man skulle ud og gå, eller skulle noget pænt, så kunne de her være fantastiske. Og jeg synes, de er meget søde. Jeg har også lige været inde og fjerne dem på min ønskeliste, fordi jeg havde ønsket mig dem her i, hvad hedder det nu, i fødselsdagsgave. Julegave. Ja, det er jo samme ønskeliste, fordi jeg har i december. Så fik jeg også en bæltetaske, en beige en. Jeg tænkte, den her den var meget god til sådan en... hvis man nu vidste, man skulle på tur eller sådan et eller andet, så er denne her sådan lidt mere... Altså, så tager man den jo... Jeg har jo crushbody, enten en stor crushbody eller en lille crushbody. Men denne her, den er sådan lidt mere... Altså, når jeg skal ud og arbejde, så er den lidt mere sådan væk. Og denne her var jo sådan sat ned, så jeg vil ikke blive... Altså, hvis der kommer snot på, så er det sgu lige meget. Det kan bare tørres af, ikke? Hvor jeg er lidt mere øm over for min både store og lille Gucci-taske. Men jeg synes, den her den var meget sådan fin, og den er lidt mere sådan væk fra det hele. Fordi den bare sidder her. Den sidder ikke nede på hoften, hvor den så kan... slå ind i børnenes hoved. Ej, det lyder meget værre, end det egentlig er, men forstå mig ret. Jeg havde lidt mere sådan hands-free-agtig, og så ville den bare være, altså, fed, hvis man nu tog på ferie, eller et eller andet, hvor man ikke lige tænkte, man skulle have sin dyretaske med, så sådan en her altid god. Og den var også sat sådan helt, ja, den koster normalt 1000 kroner, og den her, den kostede 300 ind på lagersalget, så der er altså nogle penge at spare på lagersalg og genbrug og sådan noget, og det må jeg altså indrømme, det er jo fint nok. Så har jeg været i Normal, der har jeg faktisk kun købt glimmersokker i dag, eller i marts måned, det ligner egentlig ikke mig. Jeg plejer at være i Normal sådan tit, igen fordi man kan få det lidt billigere end i andre steder, men ja, jeg købte to par glimmersokker. Og jeg mener faktisk, at jeg har det her par derinde, men de var sat ned til 9 kroner, så tænkte jeg, ved du hvad, ja, dem jeg har på i dag er faktisk også fra Normal. De har altså mange fede glimmersokker derinde til 20 kroner, tror jeg, de plejer at koste sådan 15-20 kroner. Og så nogle gange op ved kassen, eller sådan nær kassen, så bliver det sat ned til 9 kroner, hvis de får nye, altså hvis det er en ny stil, der kommer. Altså for eksempel her til foråret, eller sådan noget. Så det var derfor, jeg købte et par mere. Det opdagede jeg, da jeg kom hjem, at jeg havde et par, men altså, ja. Whatever. Så har jeg været inde på Sansis hjemmeside. De havde den her vippebalsam, som jeg er blevet anbefalet af min vippedame. Jeg ville faktisk rigtig have købt den hos hende, men da Santi så havde 40% på, så valgte jeg at købe den ind på deres hjemmeside igen.
for at spare lidt. Den koster sådan noget 220, tror jeg da, eller er det 120? Jeg kan ikke huske det. Den er ikke så dyr i hvert fald, fordi det er en vippebalsam og ikke en vippeserum. Men jeg behøver ikke serum, fordi mine de er så lange. Jeg kunne bare godt bruge det der balsam-agtigt. Så den har jeg også købt. Så var jeg på apoteket og hente en røvfuld medicin. Og da jeg stod derinde og kiggede på deres hylder, fordi der var sådan en lidt lang kø, så kom jeg til at tænke på, at jeg havde ikke flere indsigtservietter. Så der købte jeg altså bare lige en pakke. Jeg køber normalt nogen nede i normal. Men nu stod jeg lige på dem, og de var ikke særlig meget dyre, fordi der også var flere i denne her pakke. Så dem har jeg også lige købt. Så har jeg fået en parfume af min fader. Han var ude at rejse, så han havde lige den her med hjemme, og det kunne egentlig også godt betale sig. Det er ikke altid, det kan betale sig ude i lufthavnen, men denne her, den er på... Er det ikke 75 ml? Jo, 75 ml. Og han gav mindre for den ude i lufthavnen, end hvad den kostede i Matas på tilbud. Så ja, det er den nye. Jeg køber jo de der Spring Limited Editions, der kommer der i foråret fra Marc Jacob. Dem er jeg jo rigtig glad for. Og det her, det er den fra i år. Så ja. Så var jeg en tur i genbrug i starten af marts. Jeg var både i Kirbo i Valby og Børneloppen i Valby, og det var simpelthen fordi, vi skulle til konfirmationen. Nej, det skulle vi simpelthen ikke. Så gammel er det ikke blevet endnu. Vi skulle til navngivningsfest. Okay, Jesus Christ, kvinde, at drengen er ikke engang fyldt et år, du var allerede til at konfirmere ham. Nå, det er min, det er min grandfætter, der er blevet, har fået sit navn. Halfdan, det er min ældste kusine på min mors side. Hun har fået en lille fantastisk lækker dreng, Halfdan. Og jeg bliver helt rørt. Puh her. Ja. Åh, lille skat. Puh her. Ja, det har været en lang... Det har været en hård kamp. Så jeg bliver lige lidt rørt, hver gang jeg tænker på det. Men min fætter, som er hendes lillebror, som er min fætter på min mors side. Okay, fuck, det er svært. Har også fået en pige. Halvstand er fra... september sidste år, og Sigrid er fra slut januar i år. Ja, så og de bor nemlig i Odense, så det er ikke sådan, altså vi ser mest hinanden til sådan nogle store arrangementer. Det er der med, når man bor så langt væk fra hinanden og sådan noget. De var også med til påskefrokosten for eksempel. Men da jeg så skulle se dem til navngivningsfesten, det var egentlig det, jeg sagde, så var jeg inde i børneloppen lige at finde lidt lækkert til dem. Jeg købte den fineste kjole. Jeg har forresten en vlog fra den dag, hvis der I vil se, hvad jeg har købt derinde. Jeg købte to kjoler, en for Pomme Deluxe og en for Weed. Og det er ikke nogen størrelse, hun kan bruge nu. Det er sådan noget størrelse 92, tror jeg, og 86 eller sådan noget. Men da jeg så de der prinsessekjoler igen, jeg kan jo ikke vise det, fordi de har fået det, men jeg kan lige linke til igen vloggen heroppe, hvis I er interesseret i at se det. Okay, det var film en lang snak om børneloppen, men det var egentlig... Det er bare sådan, så der ikke er nogen, der tror, jeg er gravid, fordi det er jeg ikke. Jeg købte så også noget til os derinde. Jeg købte den her til min kæreste. Han elsker Hercules, og de her pop-dukker kan han også rigtig godt lide. Så den har jeg købt ind til kontoret. Og den skal ikke pakkes ud, fordi det er et eller andet med, så bevarer den værdien eller et eller andet knald. Den skal i hvert fald stå sådan her derude. Den købte jeg i børneloppen. Det var egentlig det, jeg ville frem til. Det var godt nok en lang snak omkring alt muligt, og baby og alt muligt. men i samme ombæring, da jeg havde været ude i børneloppen, der kørte jeg forbi Kirbo ude i Valby. Den har jeg aldrig været i. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg kan faktisk bedre lide... Og det er fordi, jeg får nogle beskeder. Det pisser jeg til. Jeg kan faktisk bedre lide den kirbo, de har i Valby, end den, de har i Herlev. Og det er den i Herlev, jeg er kommet mest i. Men de havde sådan nogle... der var en af standene, der havde nogle kæler vaser.
Og de havde de her tre sølvnogen, som står inde på kommoden inde i soveværelset. Jeg har faktisk lavet det helt om derinde, men det kan jeg måske lige vise her i den vlog, jeg filmer i dag. Men der var sådan tre her til 150 kroner, og sådan tre pakke her koster jo normalt 300. Og denne her var sat ned til en 50'er, og den står også derinde. Jeg har bare ikke lige taget alle de der tre små med, fordi kassen lå herinde i forvejen, så tænkte jeg, at der var ikke nogen råd til at tage det hele med. Men også sådan en her. Så var jeg inde, så var der en anden stand, der havde en af mine yndlings tøseserier, og det er McLeod's Daughters, og det er ikke så lang tid siden, jeg prøvede at gå i gang med at se den, og så udløb den på Viaplay. Så jeg nåede kun at se to sæsoner, men så havde de hele serien til 100 kroner. Det er 8 sæsoner, og jeg så, hvis jeg skulle have den inde på nettet, så skulle jeg op og give 1000 kroner for dem. Så det er meget glad for, jeg har kigget på dem, fordi de var fuldstændig rodet sammen, diskene. Så dem ordnede jeg lige, fordi det kunne min hjerne altså ikke lige klare. Og jeg tror ikke, der er sådan rigtig nogen af dem, der er ridset. Og hvis det er, så er 100 kroner jo ikke sådan. Så har jeg prøvet i hvert fald at gøre noget, sådan så at jeg fik den. Og så købte jeg bare nogle tusser her, som er sådan nogle metallic tusser. Jeg kan godt lide at have sådan forskellige, ting. Så tusser og you name it. Men ja, det var sådan set det, jeg havde købt i marts. Hvis I kunne lide den her video, så må I meget gerne huske at give en like og abonnere og kommentere. Hvis I kunne tænke jer at følge med i livet bag kameraet, så vil mine sociale medier, som altid har skrevet i beskrivelsesboksen, det vil min Sims-kanal også være, hvis I kan lide det. Og ellers må I have det rigtig dejligt. Til at ses igen i endnu en af mine videoer. Hej.